Velkommen til videoen omkring tyrkisk grammatik. Fakta om tyrkisk. Tyrkisk tales i dag af over 70 millioner mennesker fordelt på hele verden. Det kommer fra den altaiske sprogstamme, og det er en sprogstamme med kendte sprog som mongolsk og aserbajdsjansk. Det tyrkiske alfabet ligner meget det danske, det vil sige, det stammer begge to fra det latinske alfabet og indeholder 29 bogstaver. Unge mennesker i Tyrkiet i dag snakker det nye tyrkiske, det vil sige tyrkisk baseret på det latinske alfabet. Ældre mennesker i Tyrkiet i dag snakker et ældre persisk arabisk tyrkisk, som er baseret på det arabiske alfabet. Udtalen. Tyrkisk er fuldstændig lydret, det vil sige alle bogstaver har kun én lyd. Alle konsonanter og alle vokaler har én lyd. Derfor læses tyrkisk, som det skrives. Der er dog få bogstaver, som skiller sig lidt ud fra det danske alfabet. Det kan fx være bogstavet Ç og bogstavet Øş. Tyrkisk orddannelse. Tyrkisk er et agglutinerende sprog, det vil sige klistersprog. Det vil sige, at præfiks og sufiks kommes på verbet for at danne en sætning eller ord. Det kan være fx ordet ev, som betyder hus. Koble lø på, så bliver det til flertal, det vil sige huse. Koble inis på, det betyder jeres. Sidst kommer ordet til at hedde evla ines, som betyder jeres huse. Orddannelse fortsat. På tyrkisk skiller man mellem høflighed og status. Det vil sige, ord kan komme til at se anderledes ud, afhængig af hvem du snakker med i samfundet. Det kan eksempel være at putte send bag på ord, når man snakker med mindre børn eller folk med lavere status. Man kan også koble sis på, hvis man skal til businessmøder eller snakke med de ældste i familien. Det kan fx være gelmek, som er verbet at komme. Det bliver til gelisen, når man snakker med børn i familien, og gelines, når man snakker med de ældste. På tyrkisk skiller man heller ikke mellem køn. Der er nemlig ikke nogen artikel, det vil sige, der er ingen han, hun eller det. Sætningsopbygningen. På tyrkisk danner man sætninger SOV, det vil sige subjekt, objekt og verbum. På dansk er det lidt anderledes, hvor vi siger subjekt, verbum, objekt. Det kan fx være sætningen Ali går hjem. På tyrkisk hedder det Ali eve gidiyor. Eve betyder hus, gidiyor betyder gå. På dansk vil det se lidt mærkeligt ud. Ali hus går. Problemstillinger i skolen. Tyrkiske børn i danske skoler kan godt løbe ind i nogle få problemer, når man skal snakkes dansk. Meget få ord for det tyrkiske ligner det danske. Man kan være heldig at finde ord som taxa og kiosk, men udover det er der ikke mange ord, der er ens. Den tyrkiske ordstilling SOV er meget anderledes end den danske. Derfor kan børnene godt løbe ind i problemer, når de skal danne sætninger. På dansk skelner vi ikke mellem status og høflighed, når vi skriver. Det vil sige, det gør de på tyrkisk. Derfor kan tyrkiske børn godt løbe ind i problemer, hvis der skal skrives ord ned. Skal der en endelse på grund af høflighed, eller skal der en endelse på grund af status? Det ved de ikke. Da der heller ikke en forskel er mellem kønnene på tyrkisk, kan det godt være lidt svært at finde ud af, hvilken artikel der skal foran på dansk. Det skal være han, hun eller det. Tryk på linket i højre hjørne for at følge den næste video i serien om tyrkisk sprog.